unge Jedi'er på eventyr. Mød de unge Jedi'er. Tabers styrkeprøve. Det er en god dag at være pirat på. Taber, jeg bærer dig. Det er mine varer. De er mine nu. Port, EB3. Ja vel, Taber. Sørg for, at vi får det hele med. Nej. Fingrene væk, Taber. Jedi'erne! Jedi'erne! Hvorfor skal I altid udlægge alt det sjove? Der er da ikke noget sjov ved at stjæle ting fra folk. Og du skal aflevere det hele tilbage. Det kan du godt glemme. Liz, Nubs, lad os så komme i gang. Jedi'erne bruger kraften. EB3, kør vognen hen til mit skib. Port, du afleder dem. Du er for langsom, Port. Den er min. Vognen! Vent lige lidt. Men I kunne ikke, Jedi'er. I er nogle kønne helte. Jedi'er giver aldrig op. Vi skal nok få fat i den vogn. Sammen. Vi må koncentrere os. Husk vores træning. Vi kan lige tro nej. Port, giv mig en hånd. Vi må sige det til Taborr. Taborr? Taborr. Hvad er der? Jedi'erne, de fik fat i vognen. Hvad? Flip dig! De Jedi'erne! Wow, Taborr, du ramte de laterale styreenheder. Få det til at holde op! Lad os nu bare komme væk! Mange tak, fordi I bragte mine ting tilbage. Jeg er altid glad for at kunne hjælpe. Især når jeg har mine venner ved min side.